Disciplin med henblik på udøvelse ved de olympiske lege i Kina. Kineserne havde i anledning af det forhold, at man just var blevet tildelt de olympiske lege, længe arbejdet på en maskine, der kunne sende brændende systemkritikere i retning af den ild, der skulle tændes. Væk fra offentlighedens lys, ja væk fra lys over hovedet, og følgelig altså i total mørke. Til før denne ild blev tændt, fandtes lyset ikke. Væk fra lyset og i det sorteste mørke, havde man altså under den århundrede lange udarbejdning af maskinen måtte tage højde for selvsamme mørke, hvilket rigtig nok viste sig at gøre arbejdet meget vanskeligt, og resultatet fuldstændig uforudsigeligt. Man havde efterhånden i prøverne skudt 331.000 brændende systemkritikere i retning af lyset, formoder vi. Det blev ikke tændt, og nu var aftenen så åbningens, hvor lyset derfor naturligvis i al pragt ville tændes, kun i hovedsagen næsten uafhængig af menneskelige forsøg, som det for nogen så ud, på at undgå det. Man havde en idé om, at den brændbare væske, måske i et større kar, befandt sig på det store stadions The Dignified Chinas tag, og skød i mørke derfor en mængde brændende systemkritikere rundt langs hele tagets åbning, i det man navnlig sådan jo måtte lyse for måske at finde et stort brændbart kar, og systemkritikerne udtalte sig som følge af indsprøjtning smilende om deres foreløbige vurderinger af dette steds præcise lokalisering, hvilket blot var ærgerligt, fordi disse vurderinger afveg meget fra hinanden, og systemkritikerne som følge af det indsprøjtede stofs bivirkninger henholdsvis talte tysk, fransk, engelsk og spansk. Derfor havde kinesernes kampfuldt også måtte uddanne kinesere, der på en gang var ukritiske og sprogkyndige. Det vil sige navnlig under uddannelsen uddanne dem til ikke i løbet af den at blive lige så kritiske som sprogkyndige. Efter man sidste gang havde skudt 311 brændende systemkritikere hele vejen rundt langs stadion i 60 meters højde, tænkte den store leder, eller rettere, der har måttet tale om en art religiøs vision. Den olympiske ild brænder allerede, hører vi da ikke skrigene, lugter vi da ikke kødet. Imidlertid samlede de brændende systemkritikere sig fortagende omkring den maskine på jorden, der endnu stod indhyllet i mørke. Mange mente, den måtte være meget kraftig og teknisk vidunder, så også her kan Kina nu om dagen udrette store ting. Men dels fandt man i første omgang en enorm kinesisk æske, som børn havde lavet pinlige tegninger på. Dels så man inde i denne æske endnu en æske, hvorefter man i næste æske fandt endnu en æske, hvorefter endnu en æske åbenbarede den nye olympiske disciplin, denne, hvorefter stadig flere æsker åbenbarede nye sportsfolk, der stadig hurtigere kunne åbne den næste æske, hvorefter de olympiske lege det år var slut, og navnlig huskedes for kun at have bestået af en disciplin, som godt nok aldrig før er blevet udøvet. Da de mange sportsfolk havde stukket hinandens rekorder efter tur, og konkurrencen havde været lige, fordi de stadig mindre æsker rigtig nok nødvendigvis rummede stadig færre sportsfolk, men netop også stadig mindre æsker at åbne. Da rekorderne, kort sagt, var stukket gang på gang, og alle var taget hjem til deres lande, fremkom den æske, der rummede den øvrige verdens sportsfolk. Disse forstod først ikke, at deres sportsgrene ikke længere var lovlige, eller rettere, de forstod ikke, at disse aldrig havde eksisteret, og lærte ved afrejsen at benægte, at de henholdsvis havde dyrket den ene eller anden sportsgren, som ingen naturligvis jo spurgte, om de havde dyrket, da man ikke spørger sportsfolk, om de havde dyrket sportsgrene, der ikke findes. De forstod heller ikke, at de fortsatte at arbejde på æsken, heller ikke kunne de ved hjemmekomsten huske, hvilken sport de havde dyrket, men hvorfor også gøre det, når det umiddelbart var meget lettere at huske, at man slet og ret ikke på noget tidspunkt i livet overhovedet havde dyrket sport. Klasserne var i Kina i øvrigt nu så små, at kun en dreng fandt det umagen værd i den sidste at finde en hjemmelavet slangebøsse. En slangebøsse, der rigtig nok var så dårligt sammensat, blandt andet af tykkegummi og sygtråd, men også bundet sammen nærmest af helt tilfældigt indsamlede små kviste, at denne dreng kun på grund af sin ringeagt, jeg mener indineret ud over hver grænse, havde held til at stikke den snart kommende verdensrekord i netop denne fremtidens disciplin. Da den dreng tilfældigvis havde lukket sig ud af den næstsidste kasse, hvilket derfor selv sagt er uhyre langt fremme i den historiske udvikling, der det er muligt, at menneskearten slet ikke findes, havde han alligevel nogen interesse i den slangebøsse, han havde kastet, da han først med sit kast indså kun med den, at havde stået en rekord i fremtiden, og han gik efter den og kom af en mængde omveje op på, hvad der engang måtte have været et tag, hvor der nu var museum. Blandt de mange besøgende så han en ring tegnet om en slangebøsse, og at der under den stod: som slangebøsser blev lavet i Kina af drenge i civilisationens spæde fødsel, og han så en stor balje væske, hvor der stod:
Det der er jo 1000 år gammel tændvæske, som man i civilisationens fødsel ligefrem vaskede sine hænder i. Men han smagte på det og sagde, det er vand. Dernæst så han en enorm maskine, der mest af alt mindede om en kødhakker, der skyder sine rester meget langt væk, og under den stod. Sådan skød man ved civilisationens fødsel gytte ud over markerne, efter at have finkæmmet den for hvad overtro mente kunne være nåle. Endelig kom den til en tom stand, hvor der stod. Sådan var drenge klædt ved civilisationens fødsel. Bemærk omkring hans mund den dengang for børn karakteristiske tavshed. Vær forvisset om, at han frivilligt har stået sådan i årtusinder. De spørger fejlagtigt dem selv, til hvilken nytte. Da en mand efter drengen havde stået der en time, stillede ham dette spørgsmål, sagde drengen. De må tænke på den gamle olympiske disciplin, hvor drenge frivilligt kappes om at stå stille længst muligt. En disciplin, som ved at demonstrere friheden som dens egen iboende trods og ved uophørligt at blive udøvet hinsides religion og tid, og kun i kraft af den nøje opmåling af vejrtrækninger hos verdens i øvrigt meget få udøvere, ikke tugter friheden, men manglen på den. De i øvrigt vil som følge af deres spørgsmål, som kun med nogen skepsis anerkendes som gyldig, og hvis eksistens i øvrigt aldrig helt anerkendes entydigt have fået den sted, de vil fremover tælle min vejrtrækning resten af mit liv. Nu er vi ved 145 millioner. Åbenbart, ja, det vil de. Hvorfor de vil det? Nej, heller ikke jeg kan i himlens navn hjælpe dem med besvarelsen af dette spørgsmål, som de således er fri for at formulere. Jeg kan imidlertid nævne, at nøje grænsning af dette spørgsmål ikke er blot har ført til opfældelsen af kategorier, man samlet har kaldt statslig tvang, men også til statslig udøvelse af denne tvang, i det den menneskelige frihed for ikke at måtte lide over skylden ved lysten til manglen på den, har fremkaldt statslige organisationer, der har specialiseret sig i at tage friheden fra mennesker, som dermed kan bebrejde staten den manglende frihed samt forskyde det problem, at lysten til denne mangel kommer fra dem selv. Hvad der så siden kaldes livet, er den storslåede frihedstrang, samt bevisligt de årtusinder, det tager at fjerne de organiserede former for mangel på frihed, ofrene, kampene, blodet. Det hele må være iscenesat med stor alvor og dramatik. Folk må lide og dø i troen på, at de vil det modsatte af, hvad de virkelig vil. Og kommer vi en dag til det tidspunkt, hvor mennesket har befriet sig fra den påståede eller åbenbare statslige tvang, der er mennesket jo i så høj grad pinagtigt overladt til sig selv, og i næste skridt også erkendelsen af sig selv, at det, mennesket, meget hurtigt genskaber de problemer og krige og uoverensstemmelser, som det formelig må tage årtusinder at blive fri af, hvorfor det blot er heldigt, at det vi kalder frihedsprocessen skaber så meget en fremtidig ufrihed, at man vedvarende burde kunne glæde sig over den.